Så lad os prøve at se lidt nærmere på, hvornår der er løsninger til lineære ligningssystem, og hvornår vi har unikke løsninger til de her lineære ligningssystemer. Og stort set det hele bliver forklaret i det her slide. Så lad os prøve at se, hvad vi kan få til at give mening med det. Som udgangspunkt, så skal vi tage fat i, at vi har et lineært ligningssystem, hvor vi har m ligninger og n ubekendte. Og m og n behøver ikke være det samme. Og så har vi følgende egenskaber, hvis man kan sige det sådan. Med at der eksisterer en eller eventuelt flere løsninger, hvis koefficientmatricen og den udvidede koefficientmatrice eller ligningssystemet på udvidet form har samme rang. Det vil sige, at rangen af A og rangen af A tilde, det er udvidet ligningssystem, hvis det er det samme, så er der en eller flere løsninger til det. Så langt så godt. Hvis vi har n ubekendte og m ligninger, og vi så går ind og bestemmer rangen af koefficientmatricen, så hvis rangen af koefficientmatricen er n, altså svarende til hvor mange ubekendte vi har, så er der præcis én løsning, og det er kun tilfældet, hvis rangen er lige med n. Og så har vi, eller ja, der, heroppe skal der stå, at der findes præcis én løsning, hvis rangen er det her. Men der kan også være uendelig mange forskellige løsninger til ligningssystemet, hvis den her matrice A har fuld rang, altså at rangen af matricen er lige med antallet ubekendte, og vi ikke er nået op i det første tilfælde. Så hvis vi skal prøve at se på det her, så lad os prøve at tegne det op, hvordan det man kan forestille sig, det hænger lidt sammen. Så jeg skal lige have mulighed for at tegne det der. Så hvis at rangen af A er lige med rangen af den her A tilde. Så hvis det er opfyldt, så siger vi lige ja. Så er der en eller flere løsninger. Jeg fik vist lige gemt lidt der. Så kan jeg se det hele. Og hvis det er nej, så mener jeg ikke, der er ingen løsning. Og den her ingen løsning, den havde vi set før, med at man havde et ligningssystem, og så i den sidste linje kan man oversætte ligningssystemet til, med at summen af de ubekendte gange med 0, altså 0 gange den første ubekendt plus 0 gange den anden ubekendt, så altså 0 gange x1 plus 0 gange x2, og sådan fortsætter vi, at det skulle give noget, der var forskelligt fra 0. Og når vi ganger 0 på alle elementerne herover, så er det svært, og derfor kan vi ikke finde en løsning. Så det vi har fat i herover, det skal vi bruge til at på en eller anden måde skal vi skelne mellem, er der præcis én løsning, eller er der flere løsninger. Så hvis rangen af den her koefficientmatrice er lige med n, så er der. Ej, jeg får lige flyttet. Så er der præcis én løsning. Og hvis det her så ikke er tilfældet, jamen så ender vi over det her tilfælde, hvor der er flere løsninger til lineære ligningssystem. Og lad os lige prøve at tegne lidt op, jamen, hvad svarer de her forskellige ting til.
Og jeg nøjes lige med at vise det med to ligninger og to ubekendte. Hvis vi har et ligningssystem, der hedder, hvad skal vi tage fat i? Skriver vi lige på den her måde først med y lige med x plus 1 og y lige med 2 minus x. Så kan vi jo først prøve lige at tegne de her to løsninger ind. Og den første vælger jeg lige at tegne med en rød linje. Og hvis vi sætter x til at være 0, så må y være 1, fordi 0 plus 1, det giver 1. Så har vi også y-værdi her, så den går igennem punktet her. Hver eneste gang vi går et skridt frem, så går vi en op af y-retningen. Så den vil ligge på en ret linje, der ligger cirka her. Tilsvarende for den anden her, den kan lige prøve at tegne op med sådan en grøn farve her. Så hvis x er 0, så må y være 2, det vil sige, at vi skal herop. Og den falder så med minus 1 hver eneste gang vi går et skridt hen i x-retningen. Så den vil falde her. Så alle de værdier, der løser ligningssystemet, eller den første ligning i ligningssystemet, det er dem, der ligger på den røde linje. Og alle de værdier, der løser den anden ligning i ligningssystemet, de ligger på den grønne linje. Det vil sige, at det sted, hvor de to skærer hinanden, det er lige præcis et punkt, der er der én løsning. Så der har vi præcis én løsning i det her tilfælde, hvor linjerne ikke har samme hældning. Vi kan også ryge ind i den nogle gange lidt kedelige situation, andre gange meget praktiske. Men vi har vores ligningssystem, og så hedder ligningerne 2 minus x, og den anden hedder 3 minus x. Og hvis vi nu har den første ligning heroppe, lad mig lige tegne den igen med rød, så vil den ligge cirka her. Jeg skal lige se, om jeg kunne få sat den rigtige hældning på. Og den grønne kommer til at ligge her. Og den vil også ligge som ret linje her. Men nu har de to ligninger den egenskab, at de er parallelle. De har samme hældning. Det vil sige, at koefficienten foran x er det samme. Så det betyder, at de vil aldrig nogensinde skære hinanden. Så parallelle linjer, ingen skæring, og altså er der ingen løsning. Så langt så godt. Så har vi det sidste tilfælde her, fordi det første vi havde fat i med at linjerne ikke var parallelle, det er uanset hvordan du placerer to linjer der ikke er parallelle, så vil de skære hinanden på et eller andet tidspunkt. Og tilsvarende hernede, hvis du har to linjer, der er parallelle, så kan det være et tilfælde, at de ikke ligger oven i hinanden, som vi havde fat i her. Men vi kan jo rent faktisk også have tilfælde, at de to ligninger ligger oven i hinanden. Så lad os lige prøve at tegne det op. Så hvis vi nu har y lige med x, eller hvad siger vi? Tilbage til almindelig zoom. Så hvis vi bare siger 1 minus x, og til en anden ligning her, kan vi prøve at sige y lige med også 1 minus x. Nu ser de to ligninger ud på samme måde, så det bliver meget tydeligere at se, at de nok egentlig ligger oven i hinanden. Men jeg kan tegne en ret linje igennem de her punkter. Og hvis jeg skulle gøre det samme for den grønne linje, jamen så vil den ligge præcis oveni. Markerer lige her ved at lave den stiplet. Det vil sige, at hvis jeg kan finde en løsning til den ene ligning, så har jeg faktisk også en løsning til den anden ligning, fordi de to ligninger er faktisk det samme. Så her ligger linjerne oven på hinanden, og det vil sige, at vi har uendelig mange løsninger. Og det skulle jeg lige have flyttet her, sådan man kan se det hele. Godt.
Så nu er det de tre situationer, vi kan komme forbi. Og det er også det, jeg fik illustreret med den her tegning lige før. Med at hvis det her tilfælde, så går vi i den her retning, hvis ellers, så går vi herned. Ja, så kan man også nogle gange løbe ind i det, der hedder et homogent ligningssystem. Og det er et ligningssystem på den her måde, hvor vi har en koefficientmatrice, som vi er vant til, gange med en vektor ubekendte, som så skal have værdien 0. Og det gode ved det her, det er, at de altid har en løsning, fordi hvis man nu har et eller andet gange 0, så vil det altid være 0. Så vi kan altid proppe 0 ind i stedet for x. Nogle gange så findes der også det, vi kalder ikke trivielle løsninger. Jeg skal lige skynde mig at sige, at den løsning, hvor vi sætter x til at være 0, det er det, vi kalder en triviel løsning. Muligvis også det, vi kan kalde en kedelig løsning. En gang imellem så er vi interesseret i løsninger, der er ikke trivielle, og dem har vi en chance for at finde. Men vi kan kun finde dem, hvis rangen af den her matrice A er mindre end n, altså antallet ubekendte i ligningssystemet. Hvis det er tilfældet, så har vi en chance, ellers kan vi ikke. Og vi skal se nærmere på, hvordan vi kan bestemme, om noget har fuld rang i en af de senere forelæsninger. Men det skal vi nok nå tilbage til. Så har jeg lige et citat, der passer meget fint her til lineær algebra, der går på, at hvad klassisk matematik har brugt meget lang tid på at undersøge. Og ja, man kan lige så godt læse den højt. Classical mechanics concentrated on linear equation for a sound pragmatic reason. It could not solve anything else. Og det er også derfor, jeg rigtig gerne vil have ting over til at være lineære ligningssystemer, fordi det har vi en chance for at håndtere. Godt. Tak for nu.